Jamen, jeg synes, de er utrolig let. Du kan næsten ikke mærke, at du har dem på dine fødder. Når de er blevet varmet op og sidder på dine fødder, så er det noget anderledes end de andre skøjter. Fordi du kan virkelig mærke, hvor tæt de sidder, og hvor godt de sidder. Stivelsen er, som jeg er ikke vant til en stiv skøjte, men jeg føler ikke, at det er noget problem overhovedet. Jeg føler, at man skøjter bedre med de skøjter, end man gør med en blødere skøjte. Men hurtige små drejninger og vendinger nede i hjørnet føler jeg, at man drejer meget hurtigere. Også på grund, jeg tror også lidt på grund af de nye klinger på skøjterne. Måske, at du drejer hurtigere, og du kommer hurtigere rundt i hjørnet. Mange af de udlandske spillere går meget op i vægt og sådan noget, så de var meget positive og ville meget gerne prøve også at have den skøjte. Og de danske spillere har også snakket meget om, og alle har selvfølgelig holdt dem i hånden og lige før skøjte lidt dem selv, fordi de alle sammen var rimelig vilde med skøjten.